hjertelig velkommen til afsnit nummer 38. Vi har i dag en kamp mod Brøndby på programmet. Efter vi røg ud af Europa League, så blev det lidt mere Superliga-kampe nu, desværre. Vi har lige spillet Europa League, og det betyder, at vores spillere er meget, meget trætte lige pt. Så vi prøver lige at sætte sådan netop en lidt halv reserve-agtig. Krone kommer ind, eller sådan Augusto, Gucci, Dietz, det er forsvaret. Så er vi Mogensen, Daniel Mogensen på den defensive, Mikkel Jørgensen og Morten Knudsen. Og så er vi Boscar, han er sådan okay i form nu, Morten Bæk, Tobias Bæk, undskyld, og, og Mathias Bastos op i angrebet. Så Brøndby ligger pt. Nummer 3, så det er jo faktisk nærmest, det er jo top at køre. Vi har ud at spille Europa, og det ved jeg ikke, om Brøndby de har. Tror jeg ikke. Jo, de er faktisk kommet i Europa League. Og de er så kvalificeret i forvejen til Europa League. Det betyder, at de også har noget fokus, de skal sætte der. Har vi en anden dansk hold i Europa League? Danmark. Ja, som et eller andet Europa League. FC København Europa League. Har vi nogen Champions League? Nej, vi har ikke nogen Champions League. Det siger AGF. Kommer de i hovedet til noget? Jeg prøver at se. Var ikke den, der vandt mesterskabet? Jo, AGF de vandt mesterskabet. Det går ikke garanteret ud af alt, hvad derude var. Olympiakos mødte det i playoff. Nej, de er også kommet i Europa League. Har vi fire hold i Europa League? Det er der faktisk. Vi har Brøndby i gruppe A. AGF i gruppe D. AC Milan i gruppe H. Vi har fire hold i Europa League. Og det er jo godt nok for fremtiden. Så vil sige, vi... Jo mere europæisk fodbold vi spiller, altså de andre hold spiller, jo flere point får vi, jo flere kvalifikationspladser får vi. Vi har allerede fået to kvalifikationspladser til Champions League. Og det, jeg tror faktisk, på et tidspunkt, der er et mesterskab, skal jeg prøve at se, fordi på et tidspunkt, så kan et mesterskab, det kan godt give direkte kvalifikation til Champions League. Jeg prøver at se her. Der er to hold, der kommer i Champions League playoff. Et hold direkte i Europa League, gruppespil, og så to til kvalifikationen. Hvis vi har fem hold kvalificeret til noget europæisk fodbold, og vi er faktisk det eneste hold, der ikke opnåede kvalifikation til europæisk fodbold. Ja, okay, det er faktisk ret neden. Men okay, i fremtiden så bliver det i hvert fald sådan, at så kan det blive sådan, hvis det danske hold klarer sig godt, at vi kan få en direkte kvalifikation til gruppespil i Champions League. Og det vil betyde rigtig, rigtig meget. Altså et mesterskab, og så kommer man direkte i Europa League, eller Champions League gruppespillet. Og hvis vi gør det, så altså har vi eddermame en god chance for at klare det godt i ligaen også, fordi så får man masser af penge. Og så et mesterskab, det er næsten det, vi skal gå efter den her sæson. Selvom der er lang vej endnu, men jeg tror, vi ligger stadig nogle mindre, og vi har vundet næsten alle vores kampe. Vi har kun stået en uafgjort. Så vi har god mulighed for at kæmpe mere om et mesterskab. Det er der ingen tvivl om, vi skal prøve det. Vi skal prøve at kæmpe mere om mesterskabet. Og vi er ikke favoritter til at vinde i hvert fald, men vi ligger nummer 1 pt. Og så er Brøndby, så vil det endnu længere foran forfølgerne, så vi går efter den. Det synes jeg, vi skal. Godt. Brøndby IF gælder nu på hjemmebane, som ligger nummer 3, inden vi starter kampen. Må vi se, om vi kan med det halvspækkede reserver. Vi har spillet Europa League, vi er trætte. Tobias Bæk, Mathias Bastos. Ui, godt skud. Udmærket. Ja. Gucci. Sådan der. Quentin Boscar.
Ah ja, sidst er Lars Dietz. Fint nok. Mogensen med hjørnsparket. Kaiser. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Men han skal forbi. Krakotia. Krosit. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Jeg kan ikke udtale det. Mogensen med frispark skal forbi. Ja, det ser lovende ud. Udmærket kamp indtil videre. Wien. Højbjerg redder den. Ja. Vi er med nu. Det går fint. Wien. Kaiser. Ja, hætter den ud. Gå til med frisparket. Skyd forbi. Det er ikke optimalt, jeg har min midterforsvar til at skyde frispark, faktisk. Men det har jeg snakket før, men jeg har også ændret det. Men jeg tror kun, at han er tredje bedst eller fjerde bedst. Og i og med, at der er mange spillere, som jeg ikke har med i dag, så tror jeg, han er vores bedste frisparkskytte lige pt. Selvom det er sjovt, man har sådan lidt Simon Kjær, hvad hedder det, Simon Kjær og Vestergaard-agtig for landsholdet. Alexander Augusto, Mogensen, Knudsen, Krone. Skyder forbi. Nå, skal vi se, om vi skal have nogle udskiftninger. Nej, det tror jeg ikke. Vi venter lidt nu. Venter lidt endnu. Vi tager endnu, tror jeg. Quentin Boscar. Abu Ali ind i stedet for. Morten Knudsen ud. Og sætter vi Maikkonen ind. Men det er vildt, vi kan rotere så meget. Altså i forhold til en kamp, vi spiller mod Basel, så er der ikke mange genganger i den her startopstilling. Så vi har et meget bredt hold. Så vi har rig mulighed for at rotere i vores hold. Og holde alle fitte. Abu Ali er for tæt på. God redning inden fra Svæbe. Ja. 1-0 over Brøndby, det er delt også vigtigt. Vi skal holde den. Går lidt ned i defensiv nu. Så ikke sats alt for meget. Mikkel Jørgensen. Ud til Tobias Bæk. Tobias Bæk. Og bliver ikke tørret. Tager lige en udskiftning. Er det bare jo? Kom lige ind. Det sidste her. Lige for at se, man kan lave lidt ændringer. Abu Ali. Ja, svæbereber. Griber den. Uden problemer. Koti. Dietz. Alessandro Augusto. Abu Ali. Så skal han spilles, altså. Vilcek. Kabongo. Vilcek. Godt indgreb af Guti. Så har vi Jørgensbak. Abu Ali. Vi er inde i overtiden. Lægger den ind over. Guti. Jeg bliver ikke til det helt store. Nu skal vi ikke lukke mål ind til sidst her, så vi kun får gjort. Stop den. Ja, Mogensen stopper og koster nok også en. Nej, det gør det ikke. Ingen gul kort. Det er Marco. Ja, skyd den væk. Godt, det ser ud til, at det bliver en sejr mod Brøndby. En vigtig en af slags, må man sige. Ganske fornuftigt. God sejr. Godt gået. Sådan. Kæmper videre. Ligger nummer 1. Ser jo fantastisk ud. Det var det for nu.
Jeg tror, det er en Brøndby-kamp, det her, og så vil jeg spille lidt videre, og så se, om, hvornår vi lige mødes igen. Jeg tænker i hvert fald, at vi lige skal nogle, en del kampe længere frem. Nu har vi brugt lidt meget tid her i starten af sæsonen og på Europa League, så nu skal vi til at arbejde os fremad, så vi kan vinde mesterskab. Tusind tak, fordi I så med. Ja, husk at like og det, og så videre. Kan I have det godt. Hej hej.